Og yes. Ja, velkommen Jan. Jamen, mange tak, og velkommen til alle jer lyttere og elever. Jeg skal jo prøve at se, om jeg kan nu jer ind i vinens univers på en god, fornuftig måde. Og en ting, det er jo hvor alle vores produkter, som ret nemt kan virke uoverskuelige for mange, til trods for, at det er noget, som alle bruger i deres hverdag alligevel. Så er vins verden jo meget, meget kompliceret, jo mere man prøver at dykke ned i det, og set helt udefra, er der jo i bund og grund sindssygt mange regler og ting og sager omkring vinproduktion og etiketter, og hvad skal man vælge, og hvem er man egentlig på markedet. Så i dag er vi jo, det er jo ikke en vinsmængde her, det er heller ikke en vinforståelse, men vi skal prøve på at se, om vi kan arbejde med vin alligevel, set lidt udefra. Men alligevel så synes jeg godt, at man sådan i baghovedet kan tænke på, at det egentlig er et kompliceret produkt, men også samtidig et hverdagsprodukt. Så med det i hovedet, så er det jo sådan når er vin jo noget, som man både har til daglig, men man kan også godt være meget nørdet i det, og virkelig gå i detaljer. Og det er måske det, der sådan lidt betegner vinmarkedet, at nogle synes, det er farligt, og nogle synes, at det er sjovt. Og med de få ord, jamen så endnu en gang velkommen til. Og siddende på den her stol her i 21 år, er jeg så småt ved at kunne forstå det, som jeg fortalte om lige før. Men vi skal jo dykke lidt mere ned i detaljerne omkring virksomheden, så I har noget at arbejde med. Og ikke så meget omkring vin selvfølgelig, men det, som jeg sagde før, er det jo ret væsentligt at forstå, at man både kan nyde de her varer her som amatør og hverdagsnyder, men også som hobby og vinentusiast og videre derudad. Og med den baggrund startede jeg egentlig Gludvin for de her 21 år siden, øh, uden nogen som helst former for, forståelse inden for vinens verden, fordi i bund og grund, så er jeg egentlig udlært landmand inden for planteavl. Så da vi startede den her firma her, så havde jeg faktisk mange til at hjælpe mig til at vælge mit første sortiment af vin. Men jeg fandt hurtigt ud af, at det vi egentlig skulle fokusere på, det var egentlig vin, som man ikke kunne finde på markedet. Så for 21 år siden, der valgte vi ret meget at satse på vin fra Sydamerika, fordi der var ikke ret meget af det hjemme i Danmark. Så det var vin fra Chile, Argentina, og vi gjorde det sådan set for at have noget, som de andre ikke havde. Fordi at når man snakker vin, så er der var masser af fransk og italiensk, så vi prøvede på at få noget hjem, som var lidt noget andet. Og det har både sine plusser og minuser, skal jeg love jer for. Det skal jeg nok komme ind på senere. Men vi fandt jo ud af, at kunderne, de var der jo egentlig ikke, fordi der var ikke nogen, der søgte på argentinsk vin, fordi man kendte ikke ret meget til det. Så vi blev hurtigt egentlig kendt på at have noget, som de andre ikke havde. Så vi lavede en niche faktisk inden for vin. Men det tog rigtig lang tid at bygge den her niche op til, hvad det er i dag. Det kommer vi ind på lidt senere. Ellers, det her med, at jeg er udlært landmand, det er sådan altid lidt sjov til en vinsmanding for eksempel, fordi det får folk til sådan at lidt sænke skuldrene, fordi så er det ikke så farligt at måske at spørge om noget. Udover det, så har jeg taget nogle merkantile uddannelser, som det så fint hedder, på såvel Handelsskolen, som det hed dengang, men såvel også noget, der hed Eksportakademiet i Aarhus, hvor man egentlig lærer at sælge danske varer til udlandet. Der boede i Frankrig et stykke tid, og synes det var ret spændende at have med udlandet at gøre. Så med alt det her koblet sammen, så blev det simpelthen til, at det skulle være en vinimport i Danmark. Så vi prøvede på har prøvet på at lave et vinkoncept, så vi i dag har vin fra hele verden, mere eller mindre, med 400-500 forskellige vine i vores sortiment. Alt det, som vi har i vores sortiment, er kun blodvin, der importerer det. Og det kommer lidt mere ind på lige om lidt, men jeg har 15 eller 10 medarbejdere, som suser rundt på de danske landeveje hver dag, og skal formidle de her varer her til alle mulige forskellige kundegrupper. Dem kommer vi også til. Så ved ikke at kunne have
vores egne varer, så skal mine sælgere ud og konkurrere med de samme varer fra nogle andre sælgere. Og det duer ikke. Så derfor så er konceptet simpelthen, at vi kun har de varer, som vi selv får hjem 100% som eksklusiv til Danmark, og nogle gange også Sverige og Norge. Ja, jeg tror lige, vi hopper en tak ned på næste slide. Fordi der sker sgu meget i vinens verden, og også i vores fælles verden. Så i dag, vi hopper lige herned. Jeg tror nok, det var næste slide. Kan man ikke se det sted, hvad antal vi er på her? Skal I se her. Vi hopper lige sådan der. Yes. Jeg skal lige flytte det her. I dag, der repræsenterer vi både Gludvin i Randers, hvor vi har hovedsæde, men også i, Allerød, hvor vi har fuldstændig samme setup. Og det er helt på grund af, at selvom Danmark er meget lille, jamen så er transportomkostningerne sindssygt dyre, hvis vi skal ud og have leveret til en restauration eller en anden kunde, at de skal have 60 flasker vin, jamen så er det meget, meget nemmere at have et ret stort lager på Sjælland også, så vi kan komme ud med de her varer. Vi har i mange år kørt på det her motto med Discover, Taste og Enjoy, fordi at vi gerne vil have, at man får lidt en ny oplevelse af vin. Man får måske at smage nogle vine, som man ikke er vant til. Det kan være et gængs land, men med en anden drue. Det kan være et helt nyt vinland. Der har vi gjort meget i Uruguay, i Sydamerika for eksempel. Og til sidst, enjoy. Jamen, vinen vil vi gerne have, at det skal være vin, som man egentlig i mange tilfælde kan tage med i sofaen og se X-Factor, tage et godt glas vin og sidde og hygge sig, uden man skal have en doktorgrad for at kunne forstå vinene. Når det så er sagt, så er der jo kommet mange kunder til i tidens løb, og de her kunder, de har jo vidt forskellige indgangsvinkler til, hvordan at vin det skal smage, og hvor komplekst det skal være. Så selvfølgelig efterhånden har vi et sortiment, som også tilgodesætter alle dem, der gerne vil nørde i vin, og måske er kommet 10-15 år erfaring med at drikke vin, gerne vil have lidt noget andet, end den man skal sidde og nyde i sofaen. Så det vi prøver på at gøre, det er at lave sådan en cirkel af spændende vin, lige fra dem, der vil have en nem vin, til dem, der vil have en kompliceret vin, til dem, der vil have en historie, osv. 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 Det der så er i det også, det er jo sådan set, at vi har en lidt udfordringer en gang imellem, fordi vi vil også gerne have, at de kunder, som ofte handler ved os, de kan få noget nyt. Vi vil også gerne have, at dem, der handler ved os, de stadigvæk skal kunne få de samme varer. Så vi er så lidt nødsat til hver år at finde måske 15-20% nye varer, så der er lidt noget nyt på hylderne, og så vores sælgere også kan komme ud og præsentere nogle nye varer. Og det gør så, at vi kan ikke blive ved med at have 100 nye vine i sortimentet, så vi er også nødt til at sige farvel til en masse vine i gang imellem. Og der har I måske arbejdet lidt med den her berømte 80-20-regel i gang imellem, og den afspejler rigtig godt det, som vi har gang i her, fordi det er måske kun en 20-30% af de varer, vi har, som vine sælger meget af. Men hvis vi ikke har de øvrige procentsatser i varerne, så virker vi som en uinteressant virksomhed udadtil, og udadtil er jo mange gange vores billede på webben. Så det kan godt være, at man ikke har lyst til at drikke en champagne til 700 kroner, men samtidig med, så vil vi måske være lidt for amatøragtige, hvis vi kun har champagne til 250 kroner, hvis I er med på den del der. Vi kører lige en tur videre her. Vi har jo prøvet på at have en virksomhed, som er ret åben. Også en virksomhed, hvor at de medarbejdere, vi har, de føler sig ret godt hjemme. Og det kan jo godt være en del i den her ESG-proces, som vi alle sammen er med i efterhånden. Jeg prøver på at lave en familieånd i virksomheden, fordi det synes jeg er rart at arbejde med. Hvorimod andre virksomheder, jamen der er det jo meget, en direktør eller ejerleder skulle måske være mere topstyret. Det har jeg valgt ikke at gøre.
Så for eksempel her, hvor vi sidder på vores kontor i Randers, jamen der er vi 6 mand til daglig i administrationen. Og for at skabe et godt miljø, jamen så spiser vi altid morgenmad sammen, altid frokost sammen, og prøver på at få alle medarbejdere til at vide sig egentlig så meget som muligt om virksomheden, så man kan sætte sig ind i de udfordringer, der er i løbet af en dag og et år i virksomheden. Mange af dem vi har, ud af de 6 vi har her på kontoret, der er en af dem, han har været her i over 20 år. Min kontordame, som sidder overfor her, hun har været her i 18 år, og så videre, så videre, så videre. Så det er lidt nogle garvede folk, der efterhånden er her. Men det må jo også være ensbetydende med, at vi prøver på at have lavet en succes med arbejdsklimaet, så det ikke skal være en 8-4 plads. Så hvis der er nogen, der har lyst til ikke at nærmest arbejde en dag, jamen, så kan de gå hjem kl. 12. Og så er jeg helt sikker på, at når jeg har brug for at få assistance en dag, hvor det er lidt presset det hele, så vil de også komme og hjælpe mig. Og det virker faktisk meget godt, og det har vi gjort i rigtig, rigtig mange år. Det kan godt være, at det ikke står lige præcis sådan i de fleste lærebøger, men det er i hvert fald sådan, jeg har valgt at skrue det sammen nu, når vi er så lille, og egentlig også sårbare for en udskiftning af medarbejdere hele tiden. Det orker jeg ikke. Så jeg vil gerne have, at man står op til, at man møder de samme mennesker hver dag på arbejdspladsen. Vi suser lidt videre. Når vi skal vælge varer, så handler vi jo med hele verden, og specielt hele Europa, hvor vi får flere og flere varer fra. Og det er også lidt med bæredygtigheden og nærværet, og hvad vi kan få af varer, der er tæt på. En lille sjov ting, der heldigvis er sådan noget som Midttyskland, de er jo ved at komme sindssygt med god vin faktisk. Så der vil afstanden til hylderne i Danmark jo være langt kortere, end at få noget hjem fra Sydportugal for eksempel. Men uanset hvem vi vælger med, så er der jo rigtig mange i Europa, der har fokus på miljø på en eller anden facon. Og det begynder vi så småt her fra i år af virkelig at sætte mere i fokus, således at når vi skal lave vores kommende ESG-rapport, at vi har fokus på, hvem der har de her standarder i orden. Det eneste, der er udfordringen med det, når vi har med Europa at gøre, selvom det er inden for EU, så er der forskellige standarder af, hvordan man kan gøre sig lækker grøn, for eksempel. Der er selvfølgelig vores helt vante økomærke, det kommer jeg tilbage til lige om lidt, men også hvordan man producerer vin. Det kan være, at man gør noget for at optimere CO2. Det kan også være, at man gør noget for at optimere selve produktionen af vin, at det er mere grøn, at det er mere bæredygtig strøm osv. osv., osv. Men vi prøver på at vælge nogle leverandører, som i hvert fald fokuserer på de her ting. Så derfor så er det lidt en anden tilgang til, hvordan vi vælger vin her faktisk fra i år af, og sidste år lidt, end hvad vi har gjort i mange andre, eller i alle de tidligere år. Fordi man har sådan lidt man skal have den grønne med, fordi at vi kommer tættere og tættere på at skulle være lækre i den grønne del af vores vinudvalg også. Med hensyn til, når vi får vin hjem, vi kan ikke rigtig gøre så meget andet, end at få det hjem med vante lastbiler. Men det rører lidt på sig med vores nationale distribution, altså fra Randers og ud i landet, at vi er ved at kigge på en ny transportør, som lige har investeret en masse millioner i at købe grønne lastbiler, altså direkte med el, som de så får hjem her næste år. Så lige pludselig så handler det ikke så meget om prisen på at få leveret en flaske vin fra A til B herhjemme, men også med, hvordan den bliver leveret. Så det er vi ved at kigge på os. Ikke at vi har valgt noget endnu, men vi kan se, at det rører på sig, i og med, at vi handler lidt med nogle større virksomheder også en gang imellem. Vi suser lige en gang videre. Og det kommer her faktisk. Lidt af det, som jeg sagde før. Vi er ved at sådan udadtil på webben, bliver meget mere fra april af, men at være mere grøn derinde, og få en ting, det er økologiske vine. Økologiske vine er det her grønne blad, der er på vinflasker og andre økologiske varer fra EU. Men dem kan man godt gå en takt videre med, og lave noget biodynamik. Bare for at man kan forstå det. Ret kompliceret det jo, men for at kunne forstå det. Så en økologisk vin,
Those problems på den mark, man dyrker de her økologiske vine, der må man faktisk gerne tilføre gødning og tilføre grøn kemi for at styre marken. Det er helt efter, som det skal være. Så man må gerne købe noget økologisk gødning og gøde sine planter. Hvis vi går en tak videre til biodynamisk, så skal jeg love for, at reglerne de bliver fuldstændig skruet endnu mere hårdt til, således at man ser marken som en isoleret produktion, så man må ikke tilføre noget til den her mark. Alt skal foregå i den lukket boks, som er den mark, for de druer man producerer der. Det er biodynamisk vin, og den del, den begynder at komme mere og mere frem. Og det synes vi er ret spændende at arbejde med. Jeg skal lige prøve at se den næste slide her. Det vi så gør, eller for at kombinere de her to her, så er der også noget, der hedder bæredygtig vin, eller sustainable produktion, hvor man kombinerer det fornuftige økologisk, og i konventionelt, hvor man må bruge noget kemi, for at have en cirkel, som måske er lidt mere sluttet. Som en lille hale på det, så er et eksempel, det er økologisk vin. Hvis man har et lille problem med svampeangreb eller et eller andet på bladene i løbet af sæsonen, jamen så i den konventionelle verden, altså ikke økologisk, der må man køre med lidt kemi en gang med en traktor og sprøjte de her blade, således at det er væk. I den økologiske vinverden, der skal man ud med noget sulfat, det er noget kobbersulfat hedder det, og der skal man køre hver gang, der har været en regnby. Og så er det, hvor er det, at det økologiske det kommer ind i det? Fordi godt ved det økologisk dyrket, men i CO2-regnskabet er det helt kukuk, og man bruger meget mere CO2 for at køre det her måske 17-20 gange i sæsonen, i stedet for bare én via det konventionelle. Og derfor så en hale på det, har man noget, der hedder sustainable, hvor man tager det bedste fra alle verdener og kombinerer det. Og det prøver vi på, og det er vi ved at beskrive på vores hjemmeside, så vi hele tiden kan være lidt fremme på det. Når vi så har alle de her varer her i vores sortiment, jamen så kan I se, der står sådan 6,5 meget, meget nydelige mennesker der på billedet, som er egentlig det, der er vores lille kerne her på kontoret. Alt fra mig selv selvfølgelig til vores kontor, til lager, til butik. Og med det her team her, og de 10 sælgere, der er bagved her, så har vi så den her række af salgskanaler. Og salgskanalerne har vi valgt at sige, jamen der er vi sgu nødt til at have så mange som muligt. Fordi i og med, at Danmark godt nok drikker meget vin per capita, per hoved om året, det er cirka 31 liter vin om året til 5,5 millioner mennesker i gennemsnit. Så udefra, så ligner vi faktisk et kæmpe vinmarked. Men det, der er udfordringen og problemet i Danmark, det er sådan set, at lille Danmark, de har mere end 3.000 importører af vin. Så jeg ved med, at der er rigtig mange af jer, der sidder der, som eller mange af jer kender, en, som har importeret 1 eller 2 paller fra en ferie, eller hvad de nu gør, og sælger hjemme fra garagen. Så nu kalder vi garageimportører. Og det ødelægger faktisk en masse af del på de mere professionelle, som vi prøver på at anse os som værende, og gøre en kæmpe konkurrence. Så Danmark er det mest konkurrenceprægede marked i verden med antal importører. Fordi vores marked er frit, det er ikke lukket, og du kan få en vinimportør licens eller aftale på 3 klik på skat, så er du gang i at være vinimportør. Og med online tilgang til det hele, jamen så kan alle jo finde en eller anden spændende vin fra Midt-Spanien og have den hjemme i næste uge. Så det er et kæmpe udfordring, som vi prøver på at skal gøre os lidt lækre end de andre. Fordi prisen kan vi ikke rigtig konkurrere med. Det er jo, der er der mange webbutikker, der er dygtige til det. Så derfor så prøver vi også at gøre den her lidt mere grønne. Være lidt forgang på den her grønne ting og vores ESG-rapport, som vi ikke skal lave, men som vi vælger at lave for at være lidt foran alle andre. Men vores salgskanaler, det er fysiske andre fysiske vinbutikker. Det kan være den lokale i jeres lokale by. Det er web. Vores egen web, som vi helt bevidst ikke gør så meget ud af, fordi at vi er nødt til at beskytte vores sælgere. Hvis jeg har en given vare, jeg skal sælge på nettet, jamen alle, der køber noget på nettet, jamen de skal jo have noget rabat. Så hvis jeg vælger at give rabat på nettet, så er der ikke noget for mine sælgere at få ud af at sælge den også. Der er simpelthen for lidt margen tilbage i det DB, der er på den flaske. Så derfor så gør vi ikke ret tit på web. Man kører nogle pakketilbud i stedet for.
Så er der HORECA. Og HORECA, det betyder hotel, restauration og catering. Og alle de former for gæstgivervirksomhed deriblandt. Meget, meget svært marked, fordi det er meget, meget svært at komme ind på en ny restaurant, som skal til at lave om på deres vinkort, og som skal til at tro på en ny leverandør, som Werner Clod Vin måske. Andre vinhandlere kan vi også klare. Virksomhedsgaver, gaver til virksomheder, receptioner. Supermarkeder handler vi rigtig meget med, hvor vi er jokeren. I kan forestille jer en Menu eller en Superbrus for eksempel. Der må man godt handle udenom Dagrofa og Coop, og komme ind og snakke direkte med vinmanden og få en aftale med ham. Det er meget, meget lettere sagt end gjort. Og et hvert salg der er lige før sælgeren han får et stort klap på skulderen, for det er meget, meget svært. Men vi er jokeren i de der kanaler. Vi er ikke inde og have en fast aftale. Vi er ikke nogen salgsbrochurer eller lignende. Vi kan komme ind og håbe på, at vi kan sælge en palle af den og den til det supermarked. Eksport. Vi har solgt lidt til Norge, og vi sælger en del til Sverige. Sverige er et lukket marked, så de har noget, der hedder Systembolaget, hvor alle de skal købe deres vin i en statskontrolleret kæde af forretninger. Men man må gerne sælge til HORECA, som I kan se, der står der også. Så vi sælger til et firma, som handler med svenske HORECA-segment, og som er på den måde for 12 år siden, der var vi et eksperiment hos dem. Nu har vi hele vores sortiment hos dem, så det er faktisk ret sjovt scenarie. Så kører vi fokus på salg, på personlig salg, og dermed, som jeg sagde før, så slækker vi lidt på webben. Vi har alle vores informationer der, den er altid 100% opdateret, men vi vil gerne ud og have personlig salg til vores salgskanaler, som så kan sælge til de kunder, de har. I og med, jeg ved godt, man kan gøre meget med web, med nyhedsbreve og alt sådan noget, men det vil jo bare være lidt engangskunder hver gang vi har noget på web. Det er svært at bygge et forhold op på web. I kan tage jer selv den sidste ting, I har købt online. Når man får leveret pakken, så kan man jo ikke engang huske, hvor man har købt den hen sidste gang. Og næste gang man skal bruge lignende eller en anden ting, jamen så har du Google det, og så tager du det, hvor man synes, det er bedst at handle igen på efter nogle kriterier, man sætter op. Og så handler man der. Man kan slet ikke huske, hvor man har været hen tidligere. Så derfor så satser vi rigtig meget på det personlige salg, helt bevidst. For at slutte den af, så har vi et system, som er vores administrative system, som gør, at uanset hvad vi arbejder med i virksomheden, så det vi har valgt, der skal vises på nettet, det bliver altid opdateret automatisk. Det er et belgisk system, der hedder Odoo, og som tegner hele virksomheden fra indkøb til et færdigsalg med alle de forskellige apps, der skal bruges efterhånden for at styre en virksomhed. Så det er vi meget, meget glade for i øvrigt. Et sindssygt lækkert system, så hvis I nogensinde skal ud i nogle virksomheder og bruge noget, som man ikke kender til, så prøv at kigge på Odoo. Vi har mange leverandører, som vi har arbejdet med i mange år. Det første billede, som egentlig viste jer, det var en af vores italienske leverandører, som vi har arbejdet med i 21 år. Og det er jo fantastisk, man kan bygge noget op fra at være 0 salg i Danmark til at være noget af det mest eftertragtede i Danmark. Det har vi jo nogle eksempler på. Så skal vi også have gang i vores leverandører. De skal jo have det her fokus på ESG. Jeg håber, I ved, hvad ESG er, som vi hører meget om hos os i øjeblikket. Så jeg prøver på at skrive ud til alle vores europæiske leverandører, at vi godt vil have fokus på det her europæiske ESG noget, om hvad langt de er kommet i deres rapporteringssystem. Og alle de 40, jeg har skrevet noget til, er der ikke en eneste, der ved noget som helst om, hvad ESG er i EU. Så det er jo fantastisk. Så vi må vente lidt til EU har mere styr på Frankrig, Italien og Portugal, og hvad vi nu arbejder sammen med. Men imens vi gør det, så har de jo deres egen, nationale grønne rapporter på en eller anden ting. Så vi napper lidt fra dem af og sætter ind i vores egen ESG-rapport. Den her med konkurrencen, den fortalte jeg om lidt før, at vi prøver på at køre lidt den grønne stil for at være lidt inden for differentieres lidt i øjeblikket. I og med, at der er mange, der egentlig er meget mindre end os, som måske ikke kan gøre alt det her, og måske
burde kræve det af en restaurant, som skal lave en ESG-rapportering eller en bæredygtighedsrapportering på en eller anden måde. Så hvis den lille, normale, lokale leverandør ikke har et eller andet ESG-forhold, så kan de ikke rigtig komme ind på restauranten, fordi de ved jo ikke, om det er en meget sort virksomhed eller en meget grøn virksomhed. Så det prøver vi på at være hurtigt på aftrækkerne og få os på den grønne bølge på den måde der. Så har vi det er jo meget internt, så vi prøver på at køre lidt udadtil nu, og ja, den er lidt sværere, men vi prøver lige at tage et klima, eller et punkt for, et hver punkt for sig. Ja, det her det er stadigvæk lidt med det her, det er lidt bare en underbyggende til før. Men når vi sælger herhjemme, jamen vi kører også en masse events som vinsmagninger, nogle salgsevents selvfølgelig. Vi har kundevinrejser, som nogle af de ting, vi gør mest i. Skal vi prøve at se her. Det er den her bæredygtighed, og den kommer simpelthen snigende ind af bagdøren hurtigere, end vi tror. Så det er derfor, at vi prøver på at bygge det hele op på det her i løbet af i år, og få mange flere produkter ind på hylderne. Den har jeg også været lidt ind i med hvordan vi kan, eller hvordan vi kan gøre os bare lidt mere lækre end konkurrenterne. Og hvis vi skal konkurrere på pris, så har vi rigtig, rigtig mange konkurrenter, fordi alle kan lave en eller anden vin til en given pris. Vi kan gøre det ved at have nogle spændende vine, og nogle vine, som folk de synes, der er interessante i det segment, de nu drikker vin i. Ja, det er lidt, vi synes selv, at det er svært at differentiere os, fordi vi synes, det er svært at vide, hvad man egentlig går efter. Men vi kan se, at trenden på vinmarkedet, den er meget mere mod det hvide vine og boblende vine, og over mod tørre vine faktisk. Det er meget mere europæisk vin, end det plejer at være, og så skal vi selvfølgelig være med på den bølge også. Ikke at vi siger farvel til vores gamle venner rundt omkring i verden, men der er hele tiden en bølge af, hvad der er inde og ude af vin. Vi kan tage noget, som I måske alle sammen kender, så kan I jo forholde det til jer selv. Så noget som italiensk Amarone, som har været meget oppe i vælten i mange år, det er jo nærmest blevet umuligt at sælge. Og hvorfor det lige pludselig er det, det er jo det, der vi ikke ved. Også sådan noget som Asti, den her søde, boblende vin, det er helt umuligt at sælge efterhånden. Og hvorfor er det det? Det ved vi simpelthen heller ikke. Så der er altså nogle bølger på markedet, som vi har svært ved at forstå, hvordan en trend, den lige pludselig kan blive til noget i vinens verden. Fordi hvis man siger, at de søde bobler, det er mest til unge mennesker, så vidt jeg orienterer, så vil der altid komme nye unge mennesker til markedet. Og hvorfor de så ikke vælger Asti, som var mega inden for 5-6 år siden, det er jo et sindssygt godt spørgsmål. Så skal vi lige være med her. Vi prøver lige at tage her. Nå, det vil simpelthen ikke. Der var simpelthen nogle slides her. Nå, det var da pokkers. Lige 2 sekunder. Der er ikke kommet alle slides med her. Øjeblik. Jeg ved ikke, hvad I kan se her, jeg ikke kan se her, men jeg laver lige... Kan vi ikke lige tage 5 minutter nu til åben, tror du? Vi skal lige have lavet nogle flere slides på, eller hvad gør vi? Jo, vi kan godt lige tage 5 minutter. Ja. Så indtil 38. Skal vi ikke lige gøre det? Så tag en kop kaffe eller en kop. Yes. Jamen, vi starter igen. Yes. Omverden. Ja. Det gør vi simpelthen. Jamen, der er jo en masse klimaforandringer, og lige pludselig så kan vi jo se, at man har nogle problemer, for eksempel i Spanien, hvor man mangler vand til sine ikke bare vindyrkning, men til sin landbrugsdyrkning. Og
Det gør jo, at der er mange, de kommer lidt i bekneb, hvis man også gerne vil være grøn samtidig med. Hvorimod så, hvis vi rykker til Tyskland, jamen det kan være, at der er kommet en halv grad eller 1 grad varmere generelt i løbet af året. Og det gør så, at man kan gå fra at lave noget, i tidens morgen måske noget lidt ligegyldigt vin, til at lave noget internationalt ret godt vin. Og så kommer de pludselig lige med op i vinens Hall of Fame, kan man sige. Og på den grønne del, jamen så vil vi jo spare en masse transport, og de stakkels vinbønder i Spanien, jamen hvis de skal være grønne, jamen så kan de ikke gå ud og købe noget vand, fordi at, så bruger man for mange ressourcer. Og det er der altså rigtig, rigtig meget fokus på i øjeblikket, hvad man gør. Og rykker planter op for at plante dem i højere niveauer, hvor det måske er lidt køligere osv. osv., osv. Så det har en kæmpe, kæmpe stor konsekvens for vinbønder, så hvor der er mange, der faktisk skal give op i øjeblikket, fordi man kan simpelthen ikke blive ved med at følge med i sådan som verden den bliver. Sundhedstrends, så har vi jo alt det her alkoholfrie vin, og det er jo blevet ret stort i øjeblikket. Og det vil bevæge sig både på bobler som rød, hvid og rosé. Men det, der er i den her verden, det er jo sådan set, at hvis man skal lave alkoholfri vin og tænke på det grønne igen, jamen så en alkoholfri vin, det er jo ikke kun en juice. Det er en vin, som har været en vin engang. Og så i bund og grund, så går min tekniske forståelse ikke ret meget længere, men man har simpelthen nogle processer, som kræver ret meget energi, som kan tage alkoholen ud af vin. Det hedder omvendt osmose, og hvad det i princippet er, det har jeg allerede dykket ned i, men det kræver ret meget. Men den proces optimerer man mere og mere og mere, så man kan faktisk få nogle ret lækre alkoholfrie alternativer. Og det ser vi altså meget, meget på. I kan også se, hvis I går ud på restauranter, der er altid alkoholfri vin på en eller anden måde. Så har vi jo vores alderssammensætning herhjemme, det er jo, at i dem, der er omkring 40-50 år, jamen det er en ret stor årgang, så vi er en del ældre efterhånden, som måske stadigvæk drikker det, man er vant til. Hvorimod der er ret færre antal unge mennesker, som får en anden tilgang til vinens verden, herunder også alkoholfri, måske lavere alkoholvin også. Så det skal man være helt klart forberedt på. Men jeg vil sige, stakkels dem, der skal producere varerne, fordi nogle gange så kan det godt tage både 2 og 3 år at producere en vin. Det kan også være, at det tager 10 år, fra man har et projekt til at plante en plante, og til man er på markedet. Så vi kan ikke bare starte en ny maskine, og så lave nogle nye slags produkter til markedet. Så der sker rigtig meget nu her. Det er sådan lidt ligesom måske at designe en bil. Den kan du heller ikke lige lave fra den ene dag til den anden. Det kræver både tegninger og planlægning og alt det her. Det gør det også for at lave en bestemt vin. Og de teknologiske udviklinger, jamen der er rigtig meget i gang for at optimere, hvordan man kan producere vin på en mere fornuftig måde. Og det er både inde i vinhusene, hvor koldt skal det være for at druerne kan holde sig i tankene. Og man går hele tiden på sådan en balancegang for, hvad der egentlig er muligt for at optimere ens bedrift. Men rigtig, rigtig mange producenter, de går virkelig den økologiske vej. Det er meget nemt for de sydeuropæiske, fordi der er i bund og grund ikke så meget, der skal holde styr på med utøj og med ukrudt. Men det er nemmere for dem at omlægge til en økologisk bedrift, end det vil være for en dansk landmand, der skal virkelig tumle med meget, meget ukrudt og meget fugtigt vejr i en hel sæson. Vi kan se, at konkurrencen herhjemme, jamen, den er jo sindssygt hård, og det bliver sværere og sværere egentlig at starte en vinvirksomhed, fordi der er så mange ting og sager, vi sådan rent kontormæssigt og papirmæssigt skal have styr på bagved. Så vi tror og håber på, at der er mange, der giver op, fordi der er simpelthen for meget besvær med egentlig at kunne sælge den første flaske vin. Så vi håber på, at vi bliver lidt færre på markedet og kan finde et niveau, så der er lidt mere plads til os alle sammen, fordi det er ret svært at have en vinhandel. Det kan godt være, at det er romantisk, men det er faktisk ret svært. Det er ikke hver år, at vi kan præsentere et fint overskud, i og med, at når der er nogen, der er vant til at købe meget vin ind, så ved de også godt, hvad det skal koste. Og alt er jo steget i seneste år, så det har været
med meget fokus på at ikke at lade det stige så meget, så folk de bliver bange og hurtigt går over til en anden leverandør, men at tage det sådan af små hak, så vi sådan stadigvæk kunne snakke sammen med kunderne og stadigvæk arbejde sammen med dem. Det tager ret lang tid for os at finde en ny kunde. Man skal nærmest have sådan lidt et kundeagtigt venneforhold og blive fortrolig med dem. Så det er ikke bare noget, altså i hvert fald på B2B-markedet. De private, der kommer i butikken, det er selvfølgelig noget helt andet. Men det kræver ret lang tid at få en ny kunde. Man føler sådan helt, at man skal gøre sig fortjent til at få et salg igennem. Så det er mange gange sådan et helt projektsalg nogle gange at komme ind til en ny kunde. Jeg synes, vi har været en hel del rundt, og som I kan høre på min udlægning her, så tænker vi jo rigtig meget grønt i de her år. Og det tror jeg, vi bliver ved med. Vi bliver ved med at importere en masse nye vine. Vi bliver ved med at suse rundt på de danske landeveje og prøve på at finde nye kunder. Men vi er også kommet til et niveau her, hvor vi siger, okay, vi ved præcis, hvad der er vores nulpunktsomsætning. Og den skal vi prøve på at bevare hele tiden, og ikke komme under det. Der skal ikke ret meget til, for at læsset det vælter, og det bliver til røde tal. Vi ved også, hvor meget vi kan investere hver år i nye ting og sager. Vi ved også, hvor mange smagninger vi skal holde om året, for at der kommer noget igennem det. Så vi er et sted nu, hvor vi har plads til at gøre os lidt mere lækre. Vi har fået et godt fundament efter alle de her år, og vi er ret spændt på, hvad der sker på vinmarkedet fremover. Og ja, simpelthen, at vi synes sgu, at det er en spændende branche, hvor der er masser af egentlig også mange gammeldags vinbønder, som stakkels dem skal prøve på at følge med i en rivende udvikling. Der er også mange rigtig, rigtig store vinhus, som er helt med fremme, men der er ikke nogen, der ligger og hviler på laurbærrene i øjeblikket. Der er fokus på alt, for ikke at komme bagud i en meget, meget rivende udvikling på det europæiske marked. Så med disse ord, så har vi tid til et spørgsmål, tror jeg. Ja, og nu går vi så ind og stiller nogle spørgsmål, og så vil jeg lige stoppe recording. Og så vi kommer ikke til at have en ekstraordinær pause, udover den lille pause, vi havde før. Så det